Ørsted was the first person to realize the connection between electricity and magnetism is crucial in all sorts of ways of understanding how the world works. For 200 år siden sker der noget, som kommer til at ændre vores verden. Den danske forsker H.C. Ørsted opdager, at en magnetisk nål fra et kompas bliver påvirket af en ledning, når han sender elektrisk strøm igennem. Dermed opdager han elektromagnetismen og lægger grundstenen til det moderne elektrificerede samfund. Gennem de næste 200 år bygger forskellige forskere videre på Ørsteds teorier. Og som på et træ skyder der ud fra Ørsteds fund nye opdagelser og teorier frem, som igen resulterer i nye idéer og teorier. Og ligesom Ørsted udforskede og ville forstå naturkræfterne, prøver Roger Penrose fra Oxford University på det samme. Han leder efter svar på et af de helt store spørgsmål i livet, universets opståen. Well, the current view is that the universe began with this thing called the Big Bang, where it was very tiny and hugely compressed, expanded out, and produced the universe that we see now. But I'm trying to say that the universe is a lot older. There was something before the Big Bang. Siden tidernes morgen har mennesket søgt svaret på, hvor vi kommer fra. Og selvom vi er kommet langt og har bevæget os fra Adam og Eva og til The Big Bang, så er der stadig masser af ting, som fysikerne roder med at forstå. Blandt andet, hvad der var før The Big Bang, og det er her, Penrose har en teori. I think that the theory does, to some degree, change the question of what is the meaning of life. Og stedet at lede, når universets opståen skal forklares, er i det, man kalder den kosmiske baggrundsstråling. For 13,8 milliarder år siden opstår det univers, vi kender i dag. Det sker med en gigantisk eksplosion kaldet Big Bang. Med den eksplosion begynder universet at udvide sig, og det gør det stadig. Men faktisk er de første 380.000 år af universets begyndelse anderledes. For til at begynde med er universet ikke sort som nu, men derimod en orange, tætpakket, grødagtig gang gas, fyldt med ting som elektroner og fotoner. Fotoner er elektromagnetisk stråling som lys og mikrobølger. Men så, pludselig, efter 380.000 år, slipper de første fotoner ud af grøden i form af mikrobølger. Og det vilde er, at de mange milliarder år gamle mikrobølger, dem kan vi stadig scanne og måle i dag, for eksempel med satellitter. Dermed får vi en slags aftryk af, hvordan universet ser ud kort tid efter The Big Bang. Og det er i det aftryk, kaldet den kosmiske baggrundsstråling, at fysikere som Penrose leder efter svar på universets opståen. There's an awful lot of information in that radiation, and a lot of cosmology depends upon trying to analyze the information coming from that microwave background. Men hvad er det så, Penrose mener, han har fundet beviser på i baggrundsstrålingen? You do see signals which tell you something about universe phase prior to ours, and the main things are the behavior of supermassive black holes. And those signals will be a slight change in the temperature in the microwave background around a circular ring. Penrose mener, at der i aftrykket er beviser på, at nogle kæmpemæssige sorte huller er klasket sammen. Men da baggrundsstrålingen er et aftryk af tiden kun 380.000 år efter Big Bang, er der ikke tid nok til, at det kan være sket. Derfor må det være sket før Big Bang. Der må altså have været en slags tidligere univers. I talk about things which are called eons. What I mean by an eon is Big Bang, expands, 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 and expands. That's the eon. I'm saying there was another one of these eons. So the previous eon joined on to ours, and then there was a previous one before that, and one before that, and there will be another one after us. Det vil altså sige, at universet hele tiden genopstår. Og det betyder så, at når universet når sin slutning er uendelig stort, så bliver det pludselig samlet i et lille punkt til et nyt Big Bang. Men hvordan kan noget, der er uendelig stort, blive til et Big Bang, der begynder i et lille tæt punkt? Svaret ligger i det, man kalder konform geometri. Her betyder formen alt, og størrelsen intet. Hvis du ser på en trekant, så kan du ændre den størrelse, men vinklerne vil stadig være de samme.
eller et skakspil. Det kan være småt, eller det kan være stort, men det er det samme spil med 64 felter og 32 brikker uanset størrelse. You see, in normal physics, we have a notion of a distance, and we have a notion of a time. Now, that depends upon the presence of mass. Og her stopper vi lige Roger Penrose og prøver at gøre en meget lang historie meget kort. Hvis du har noget, som ikke har nogen masse og derfor ikke vejer noget, så er størrelsen pludselig helt ligegyldig, så er det formen, som betyder alt. Og så kan stor blive det samme som lille. Now here we have a sketch done by me. See, in this picture here, the very remote future, I can get away with squashing it down because it's basically photons. Now the photons don't have any mass. Big and small are completely equivalent. Now in the Big Bang, it's so hot that any particle is moving around so fast in its movement is much, much greater than its mass. So in effect, it has no mass. The physics that's going on here doesn't know how big it is. So I'm allowed to think this is very similar to that. Så med konform geometri kan afslutningen af vores univers, som vil være uendeligt stort, laves om til et Big Bang, der begynder i et lille, tæt punkt. It's a crazy picture, I admit it's a crazy picture. I'm saying that the universe is full of things that don't know how big they are. So it makes physical sense, although it's crazy, to match the remote future to a Big Bang. It takes a lot of getting used to. It's something that you look at it first and you think, they don't look at all like each other, but when you stretch one and squash the other, they fit. Det er altså en blanding af fysik, matematiske formler og næsten 14 milliarder år gammel stråling, som Penrose bruger, når han forsøger at forklare universets opståen. Og hvis du tænker over, hvordan det her har noget med den danske forsker Ørsted og hans 200 år gamle forsøg at gøre, så skal du tænke på, at stråling, uanset om det er sollys, radiobølger eller universets baggrundsstråling, i bund og grund er det samme. Electricity and magnetism pushing each other along with the speed of light. Universet er altså fyldt med elektromagnetisk stråling, som dermed bliver vigtig for forståelsen af universets opståen. The way electricity and magnetism interrelate with each other is crucial in all sorts of ways of understanding how the world works. And Ørsted was the first person to realize the connection between electricity and magnetism. På den måde bygger Penroses teori om universets opståen på opdagelsen af elektromagnetismen og står dermed på skuldrene af Ørsted.